Og velkommen til Fantastisk Videopodcast. Vi har nogle ting med. Vi har en masse ting med. Er det din eller min tur til at starte? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det er også svært, når jeg sådan A-water så mange gange i træk. Ja, jeg beklager. Så nu er jeg bare rudelig at tage starten. Ja, cool. Ja. Vi har fået en novellesamling. Mermaids Never Drown, Tales to Die For. Til 125. Og hvis man nogensinde tænker, jeg kan godt lide historier om Mermaid Jam, så er det her chancen, for der er simpelthen ikke andet end Mermaids page up, page down. Så har vi fået kortene i Smythe, The Undetectables, til 125. Og vi følger det her detective agency, som hedder The Undetectables. Det har noget at gøre med, den eneste sag, de nogensinde har haft, den har de ikke løst. Og nu kommer der så pludselig her en magisk serial killer, som har det med at have en hypnotisk fløjter, og så bliver folk, og så bider de deres egen tunge af, de plejer ja, klar faktisk, ja. Men nu bliver de sat på den her sag, ikke? Og så er spørgsmålet, kan de løse den her sag, ikke? Og de består jo af de her tre piger og et ghost, Theodore, som er dramatisk klædt ud som med katteører. Og som incidentally er offeret for den sag, de ikke har løst. Ah, sjovt. Som taler rundt stadigvæk. 125 for noget morskab og noget krimi. Claudia Lux, sign here, til 135. Pay, han har et super job. Han arbejder på the fifth floor of hell. Og ja, der er ikke nogen kuglepinde, der virker, og kaffemaskinen har været stykket lige så længe, han kan huske. Men hvis nu han bare kan få den her, sådan, han skal med på den her Harrison's Retreat, den her familie. Hvis nu han bare kan få en mere til at signere sin sjæl over til djævlen, ikke? Så er hans lykke gjort. Så. 135. Cool. Og så har jeg noget rigtig sejt. Jeg kan få fat i den. Se her. Arcerax Treasure. Sådan der, sådan. Og ved hvad der er i den her? Den er helt smæk hammerne fyldt med blind bags og terninger. Så man køber sådan en her, sådan, som man trækker tilfældigt, og som man ikke ved, hvad der er i. Og i det får man et sæt terninger. Se, jeg har faktisk trukket, at du får kassen her. Ikke? Man får en pose. De kommer i en masse forskellige farver, men rigtig flot med det tegn. Man får en mønt. Og her er det den seje en, som er den fra kassen. Ikke? Et billede på to sider. Og et sæt terninger. Og det her, det var det sæt terninger, jeg trak. Det var rigtig, rigtig flot. Og de er alle sammen fra Serious Dice. Og der er forskellige mønter, forskellige poser, forskellige terninger. Og man ved simpelthen sagt ikke, hvad man trækker. Og for at det skal være rigtig spændende, så er der selvfølgelig Common, Uncommon, Rare og Legendary. Og Common, det er kun 6-side terninger, så man kan spille Nej, de er alle sammen sådan et ganske almindeligt rollespilsæt. Yes. Og de er alle sammen rigtig flotte. Men der er selvfølgelig forskel, og smag og behag er også forskellige. Yes. Også, altså, jeg vil sige, at det sager helt vildt for at få det Rare, hvor der er sådan nogle, der er sådan nogle små svær indeni. Hun fik et andet Rare med sådan noget flydende, lyserøde masse. De var ret flotte. Så. Nå, men altså, jeg har trukket en, og så tænker jeg, at den ligger her oven på kassen. Så hvis nu man kommer ned, og man trækker et, hvor man tænker, det var nok kedeligt, jeg ville hellere have haft et andet, så har man lov til at bytte med det her. Men det hele sættet, det er ikke sådan, at din mønt er federe end min mønt noget. Ikke? Det er enten det her sæt, eller det sæt, man trækker. Ikke? Og vi tager dem selvfølgelig også med på VikingCon. Og nu jeg lige nået til VikingCon, så er der jo VikingCon her i weekenden. Fredag, lørdag og søndag ude på Tornby Gymnasium. Og vi glæder os til at se jer alle sammen derude. Det bliver en fest. Ja. Hvad står de til dem her? Fik vi sagt det? De er lidt dyre. De koster 200 kroner. Okay. Men den igen, de er ret lækre. Ja. Cool. Og hvem kan ikke godt lide sådan noget blind bag et eller andet, ikke? Og hvem kan ikke godt lide terninger, ja, ja. Ikke? Så er de sikre på billedet. Lige ind i samlet genet. Så. Sådan der, sådan. Ja, godt. Så må du få lov at sige noget. Jamen, så har jeg taget lidt tegneserier med. Ja. Og vi starter med ham her, forfatteren, jeg aldrig kan finde ud af at udtale navnet på, Jeff Lemire. Jeff Lemire. Jeg vil sige Lemire, men jeg ved det ikke. Vi bliver nødt til at invitere ham på besøg, så vi kan høre, hvad han selv udtaler. Det kunne være fedt. Jeff Lemire har skrevet den her, Phantom Road. Det er hans nyeste skud på stammen, og den handler om Dom, som er sådan en long-haul truck driver, som er lige ved at køre ind i en anden personbil. Og
det, altså den anden person bil crasher, og så går han ud og finder en kvinde, der sidder ved siden af bilen. Og begge to, både Dom og hende kvinde, har lagt mærke til, at der lå en genstand på vejen. Og den går de så hen til, og så kommer der sådan et stort flash, og lige pludselig er de bare et andet sted. Hvor der begynder at være, ikke zombier, men sådan nogle leragtige mennesker, som har sådan en zombie-opførsel. Ikke? Og så må de... Ja, men også bare sådan... Weird, altså ja. De ender et andet sted, og nu skal de finde ud af, hvor er de, hvad var den der ting, de rørte ved, og de skal ligesom også lige lære hinanden at kende og sådan noget. Ikke? Så sådan typisk Jeff Lemire-trick, hvor man bliver kastet helt ud, hvor man slet ikke ved noget. Kom faktisk i det hele taget en helt del nye, interessant udseende image. Nu er image jo gået over til at blive distribueret af Lunar for første gang. Den sending, vi fik i sidste uge, var første gang, vi har fået image fra Lunar. Ikke? Så der kom faktisk en hel masse ting, der så ret ud. Ja, jamen, jeg er jo kæmpe image-fan. Ja, så, men de laver også nogle gode ting, der gør det. Yes, og den står til 150. Og det er første bind i serien. Så har jeg taget noget med for de lidt yngre. Det her er faktisk en, jeg anbefaler rigtig tit, Søsterne Gyldenhjerte. Det gør jeg også, for den er rigtig god. Den er rigtig god, og den er helt vildt flot. Der har Kobold scoret. Vise lidt. Ja, det har de altså. Det er en rigtig god udgivelse. Virkelig, virkelig en flot tegneserie. Den kan læses for de der, hvad, 9 år op efter, plejer at sige. Ikke? Og den her, det er nummer 4 i serien. Og handler om de her tre søstre, Sara, Cassiopeia og Lucille, som i den her skal op og besøge deres far i Pyrenæerne. Og jeg troede egentlig, at de skulle på eventyr med ham, men så han bor op i sådan et, ikke laboratorie, det hedder et sådan observatorie. Og der går linsen i stykker, så han skal pludselig finde ud af at reparere den, og så må de selv tage på eventyr ude i Pyrenæernes skove. Ja. Jeg har ikke fået læst den her nu, men jeg læste de forrige tre, og de er faktisk rigtig, rigtig gode, synes jeg. Ja, det er tegneserie i høj kvalitet. Det kan godt være, det er fra 9 år op, men jeg er 52, så jeg kan også godt lide den. Ja. Yes, og den står til 179. Godt. Så er der en, der lige har en måned eller lidt mere på banen, men vi har taget den med alligevel. Sergeant Rock and the Army of the Dead. Skrevet af ingen ringer end Mr. Evil Dead himself, Bruce Campbell. God. Ja. Og den foregår i 44, og Allied Forces har selvfølgelig omringet Berlin, og Hitler skal ligesom til at se sine sidste dage. Men så finder han ud af, at de lige vil genopleve alle de døde tyske tropper. Så kan man kæmpe lidt længere. Så kan man kæmpe lidt længere med en masse zombier, ikke? Og så kører den ellers derfra. Jeg har hørt før den historie. Ja, det er måske ikke det mest originale take på det, men der er i hvert fald zombier og masser af blod og splat, ikke? Så Sergeant Rock versus the Army of the Dead. Og den står til 250 kroner. Og det er en hardback. Yes. Skal du gøre sådan her? Ja. Kunne du gøre hården altid? Ja, det er en af de hårde. Så har jeg taget Stine Stregens voksenværk med, som simpelthen også er så fin. Den handler sådan en semi-autobiografisk tegneserie jeg tror faktisk ikke, at hovedpersonen har noget navn. Men om en ung kvinde, der ligesom har fået taget sin uddannelse, og nu sådan står på den anden side af det, og alle hendes veninder og venner er ved at få børn og sådan noget, og hun vil ikke rigtig have børn, og så skal hun ligesom finde ud af, hvad fanden det er, hun vil med sig selv og sit liv og sådan noget. Så den handler både om det her med, at vi ikke vil have børn, men den handler også om at prøve at være kulturarbejder og prøve at tjene penge på det, man laver, og det har hun rigtig svært ved. Rigtig fin lille bog, og det er vist Stine Stregen, eller Stine Spedsbjerg, som hun hedder, det er, mener, det er hendes tredje sådan større bog. Hun har også lavet de der Møntes... Møntes dagbog, ja. Dem er der mange af. Men det her er vist den tredje, sådan, der er lidt feature hende selv. Yes, og den står til 179. Og også en hardback. Ja, sorry, og det må jeg ikke gøre det hver gang. Det er jo bare fordi en gang imellem, så tænker man tilbage på, når man sad og lavede podcast med Morten. Med Morten. Godt, den sidste jeg har, det er Batman. Det skal vi næsten have med. Altid, der er jo simpelthen så meget Batman. 4. installation af Tinians serie og næst sidste trade paperback i hans serie. Den hedder The Cowardly Lot, og der får vi altså Scarecrow at se igen. I en meget dyster version af ham. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde et billede af ham. Ja, der var et der. Yes. Yes, og det er altså, 4. trade i
Tinians run på, Batman, det femte, kommer lige om straks, og afslutter så hans run på det. Den står til 170, og hvis man ikke har læst Tinians Batman, så kan man faktisk godt hoppe på her. Det er sådan ja, det er volume 4, så den er, det er sådan en semi-afsluttet og ny historie, der kører her i. Så den kan man altså godt hoppe på her, hvis man vil prøve ham, James Tinian. Han skriver skide godt. Det var sådan set det, jeg havde valgt i dag. Og så vil jeg bare lige gentage. Der er VikingCon her i weekenden. Vi forventer at se jer alle sammen derude. Hej. Tak for i dag.